Hej Søren. Hej Søren. Tillykke med fødselsdagen, min ven. Vi har valgt at klippe en lille film sammen. Vi er kede af, at Anders Kofod ikke kunne være her. Han kommer nok her, og den blev redigeret. Ja, så kommer han i baggrund. Ja. Jeg ved godt, jeg er lidt rød. That's life. Ja, som sagt, så har vi valgt at klippe lidt sammen. Som en lille film til dig. I stedet for, at det skal være så mainstream. Der vil selvfølgelig være nogle billeder af det kan vi sgu ikke have. Der er mange billeder af. Men kig videre. Ses. Hvor man forelsker sig og danser hele natten for. Vi er helt væk, alle kroppene her i rummet danser helt tæt. Vi lever kun i sekunder, når vi er helt væk. Først når lyset er slukket, har vi det helt perfekt. Det er helt perfekt. Hey, hey, hey. Kom fordi alle folk kravler på væggen. Latexen på de tøser lyser i mørket, så jeg gemmer mig i hætten ligesom en film. Slow motion i filter. Folk de stiger med der store pupiller. Endelig at det forgriner på, at det er et stort virvar. Det tænder mig, jeg ved det forkert. Jeg må ikke passionere. Så du lidt af det. Det var nogle gamle billeder, så du kan være utrolig her. Igen, Anders er her stadig ikke. Det hele er filmet på en gang. Ja. Men vi har tænkt en masse tanker over, hvad vi skulle give dig. Der mangler noget mand i dig, der mangler noget vildskab, der mangler nogle kultur. Nogle balls. Ja, der er ikke så meget over i dig, Søren. Så vi har skulle give dig en... proteiner. Ja, det var en masse af. Men du skal ind og se Rundetårn sammen med os tre. Vi har en lille tur til København. Vi lever kun i sekunder, når vi er helt væk. Først når lyset er slukket, har vi det helt perfekt. Det er helt perfekt. Hey, hey, hey. Ja, altså det var sgu en joke. Han kunne ikke det var masken. Ej, det var en joke. Men til gengæld så skal du noget andet. Du skal en tur til Læsø, så. Til Læsø. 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 Men til gengæld så deltog vi alle sammen i den her konkurrence, der var på nettet, hvor man kunne vinde en overlevelsestur til Læsø. Du skal med BS, min ven. Du skal ud og blive en mand. Nu skal du ud og opleve noget. Du skal have noget jord og negle, så du kan blive fucking mand. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't. Det var sgu også en joke. Hold kæft, hvor er der god humor i det. Ja, men det er sgu sjovt. Søren, min dreng, du skal til Bornholm. Og du skal til Bornholm med os tre. Fordi at vi har snakket lidt med Græker og Malte. Der er plus 16 diskotek. Sommerhus, 1 uge i Bornholm. Lækker vejr, du har fået fri. Jeg har sørget for det hele. Krøllebølleis. Det bliver skide godt. Og vi skal ned, og vi skal fyre den. Og vi skal bare tyre. Hammershus. Ja, det er det, vi tyrer. Eller alkohol. Også det. Og krøllebølleis. Okay, vi er så bare med det. Ja. Det er det, der sker. Og vi håber, du kan bruge det. Og hvis ikke, så tager vi sgu til et sted. Ja. Hej. What do you mean? Better make up your mind, what do you mean? You're so indecisive, what I'm saying. Trying to catch the beat, make up your heart. Don't know if you're happy or complaining. Don't want for us to win, where do I start? First you wanna go to the... Der er gang i vores humor i dag, hva'? Vi er fandme grinere. Mere vi plejer at være. Altså, det er ingen af de ting der. Ingen af de ting. Jeg har fået lidt så. Men Søren, drengen.
Nu skal du virkelig se, hvad det er, du får. For nu lyver vi ikke mere. Nu er vi bundærlige. Og det ved du. Og det er faktisk en lille, ingen konkurrence, men det er spørgsmål til 1 million, du får lige om lidt. Du skal selv gætte det. Ja. Og hvad tænker du, når vi tager sådan noget herfra? Beats. Udover DJ Oakley. Hvad tænker du? Det er nu, du skal svare. Ja, du har cirka, hvad skal vi sige, 5 sekunder? Ja. Kom. Better make up your mind, what do you mean? You're overprotective when I'm leaving. Trying to compromise, but I can't win. You wanna make a point, but you keep preaching. You had me from the start. Du gætter det ikke. Det skulle jeg jo. Men vi har sørget for, at du har fået fri de dage, som hvor vi skal det her. Du skal ikke tænke over noget. Alt er betalt hjemmefra. Ja. Det er en del af gaven. Det er det. Og vi håber, at du vil nyde lige så meget, som vi vil. Følg med i videoen. Tillykke. Tillykke. Feels surreal. The architecture, the stones. It feels like home. I can feel the spirit of my culture directly on my skin. Let's create a festival for all my friends around the world. Let's experience something special, something never seen before. Welcome to Airbeat One Festival, Destination Asia. Let's experience Airbeat One Destination Asia together. 14 to 17, July 2016. Airfield Neustadt Glue. Airbeat One. Waiting for